Hej alle sammen, og velkommen til dagens julekalender. Som I kan se, så har jeg rykket herud, hvor vi har pyntet en lille smule op, og det er blevet lidt hyggeligt og forhåbentlig også lidt julet. Og det, der skal ske i dag, det er, at vi skal lave lidt sjov med den her spritus og de her clementiner, eller mandariner, eller hvad man nu vil kalde dem. Og men det kommer vi lige tilbage til her om lidt, fordi at det, vi skal til at starte med, det er, at vi skal finde ud af, hvem der vandt billedgættekonkurrencen fra i går. Og det blev altså Signe, som vandt gættekonkurrencen. Og det var rigtig Signe, det var altså en nissehue, som man kunne se på billedet. Så tillykke til Signe. Og nu går vi direkte videre her, fordi vi skal altså lave noget sjov med de her clementiner her. Og det vi skal, det er, at vi skal prøve at lave noget julepynt slash en eller anden sjov lille adventsgave, som I eventuelt kunne stille på jeres forældres natbord. I hvert fald så skal I bruge en clementin. I kan også bruge en appelsin, eller hvad I nu ellers har. I hvert fald skal I bruge en sprittus. Så tager I altså og prøver at slå kreativiteten løs. Og jeg tænker lidt, at vi eventuelt prøver at tegne en anden person. En lille, eller en smiley, eller et eller andet på vores clementin her. Up. Up. Sådan der. Og så kan I se her, når man har tegnet på dem, så får man sådan en sød, lille, hyggelig, smiley ansigt, halløj. Så det er altså rigtig skægt, at man kan gøre sådan nogle ting her. Så kan man gå videre og give den nogle arme eller et eller andet, ikke? Gå ud og prøv at lave jeres egne små eksperimenter med at tegne på de her ting her. Inden vi slutter af, så skal vi lige hurtigt tage en julegåde. Og dagens julegåde, den er... Hvad er snemænds favoritspil? Lipsikroa favoritsport. Og hvis du sidder derude med svaret, så gå ned og skriv det i kommentarfeltet nedenunder. Så finder jeg en heldig vinder, som kommer med i min video i morgen. Så tusind tak, fordi du så med. Hvis du kan lide videoen, så giv den et like eller del den med dine venner. Og så ses vi allerede igen i morgen.